Flow. I'll be thinking. Let's go. Oh, before I made leg a freak there. Go right there, guys. Yeah, I'll be for it. Headshot på ham, man. Så alle sammen, hjertelig velkommen til en Fortnite Battle Royale video. Det vi skal i dag, det er, at vi skal prøve den nye Heavy Sniper, som kan smadre en væg på bare et skud. Vi skal ind og spille med den i dag. Der er et nyt game mode, der hedder Sniper Shootout, hvor man kan spille duos, men vi spiller solo. Så lad os hoppe lige ind i det. Jeg tænker selvfølgelig, at vi skal prøve en af de nye skins her, så vi køber en af dem her. Vi køber ham der, han ser rimelig cool ud. Og så har vi selvfølgelig den bedste dans af dem alle. Sådan der, nu er vi simpelthen inde i battlebussen, og vi skal egentlig være klar til at hoppe ud her. Hvor skal vi lande på mappet? Jeg ved det ikke endnu, men lad os finde ud af det sammen. Jeg tænker faktisk, en rigtig god ting, vi kan gøre her, det er, at vi kan lande i Tilted Towers, fordi der lander normalt rigtig mange. Og det her sniper shootout her, der er der altså bare med at få en masse kills. Så vi kan se, så er der faktisk rigtig mange folk, der lander her, så det her kunne bare blive easy peasy. Vi skal selvfølgelig prøve at få den helt nye sniper, heavy sniper, og det snart bliver rigtig godt det her. Hvis vi kan få den i goals til at starte med, kunne det bare være pisse fedt. Jeg prøver faktisk at se, om vi kan få skaffet os den der. Øj, det kan vi ikke. Åh, løb! Løb! Vi prøver at løbe væk over den hus. Nej, han rammer os 90. Vi skal prøve at hoppe ind i huset en gang. Ej, og vi er døde, mand. Det kan fandme ikke passe det her, mand. Så er vi altså ombord på battlebussen endnu en gang. Jeg tænker igen, vi lander i Tilted Towers, men vi prøver lige at få et våben den her gang, i stedet for at gå efter et våben, som en anden får. Så nu har vi i hvert fald fået en sniper. Vi prøver lige at finde noget loot her en gang. Der var en chest. Lad os se, hvad der er i den. Ui, og der var en chok-chok. Det er lækkert, det er lækkert, mand. Vi har tre hunting rifles her, som vi lige kan stakke en gang her, så vi har dem lige efter en anden. Hunting rifle er faktisk rigtig god at bruge i game mode her, fordi at man bare kan spraye med dem nærmest, og de er pisse nemme at ramme med. Ui, vi fik ham. Nej, pisse, nej. Nej, vi er nu nødt til lige at... Så, og så... Vi tager dem med hakken. Ah! Nej. Ah, jeg skal have mit Fortnite Battle Royale. Stil mig simpelthen ikke her. Ah, jeg bliver så stresset. Ah, væk! Der er simpelthen for mange her, mand. Ah, vi fik en. Simpelthen bare. Oh, og vi ramte ham der. Og vi nakker ham af. Og det er det, jeg kalder en Victory Royale, mand. Vi er allerede godt startet her. Har to frags. Ej, vi jo lige ved at trickshot på ham, og vi får ham simpelthen med et HS med hunting rifle. Ej. Nej, hvordan kan det ikke ramme ham i fødderne? Nej, det er... Ej, nej, vi er jo ellers ved at flække der. Vi prøver en gang til. Den er bare lige straight down her en gang, og så lige placeres hernede i retail row. Ej, lad os lige se, om der ikke er noget, der finder det. Vi har en lille minishield der, det kan vi godt lide. Bare giv os det. Vi tager lige to. Bare lige så vi har lidt liv at arbejde med, ikke også? Jeg ved ikke, om der er nogen, der allerede har fået nogle sniper. Det vil selvfølgelig ikke skade noget, hvis vi også lige kunne få en. Hvor inden jeg går, så er der bare blevet lootet. Så, kom. Ja. Sådan der. Så får vi lige vores sniper der engang. Og så vender vi os lige om. Nå, vi fik ikke noget skud. Og boom! Ej, come on, man. Han har en kæmpe sniper der, det vil jeg gerne have. Ja, sådan der, tak. Prøv at få no-scopers, guys. Det holder ikke. Det er det rene vanvid. Nej, han får et... Det går ikke der, guys. Ja, og vi får et headshot på ham, man. Det er det, jeg kalder et victory battle royale. Så kan vi få ham der. Vi får et kill med den nye heavy sniper. Let's go. Sådan skal det gøres, mand. Wow. Jeg kan se, at der er nogen, der har sat nogle traps op, men det man kan bare gøre, det er bare at skyde en gang med den der, og bum, så er trappen simpelthen væk, mand. Lækkert og køligt gjort, mand. Oj, og vi får et. Der er to efter os. Guys, der er to efter os. Ui. Okay guys, i det her game her, der er det, vi prøver at lave en lille challenge. Vi laver en default dance challenge. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det hver gang, vi får kill med heavy sniper i det nye sniper game mode her, så er det, vi skal default dance oven på de døde. Hvad siger I til det? Prøv at se, om der ikke er noget i den der chest der, vi kan bruge til noget. Gerne en lille heavy sniper, så vi kan default dance. Ej, men vi får i hvert fald en hunting rifle. Det er altid noget. En blå hunting rifle, fordi den er simpelthen bare så god at bruge det game mode her. Ui, og så er det lige vi. Hvad er det gamle i?
Hvordan er han ikke død endnu? Åh, oh, fuck. Be gone. Åh, oh, vi får med et lækkert frag der. 175 HP skadet. Det er så, vi kan lide det. Det er så, vi kan lide det. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med i den her Fortnite Battle Royale video. Hvis I gerne vil have flere Fortnite videoer på kanalen, så må I meget gerne smide et kæmpe stort like. Og så kan det være i næste video, at vi kysser Ninja på battlebossen i Fortnite.